Hej igen. Jeg har i løbet af sommeren filmet rigtig mange danskere, som har fortalt omkring deres historie med medicinsk cannabis. Og i dag har jeg fået besøg af endnu en, Annette, som også bruger medicinsk cannabis. Hun bruger både CBD og THC. Og grunden til, at jeg har inviteret dig i dag, det er fordi, jeg synes, du har en historie, som virkelig har rørt mig rigtig meget. Du har, jeg ved ikke om jeg skal sige har eller har haft, brystkræft og metastaser i hele kroppen, fik at vide, at du var uhelbredelig syg, men alligevel så sidder du her i dag. Ja. Kan du ikke lige fortælle lidt om det, den sygdomshistorie? Jo, men jeg er uhelbredelig syg. Jeg har brystkræft, der sidder i knogler og i lymfer forskellige steder i kroppen, og metastaser. Og har taget cannabisolie i snart et år. Og der, hvor du fik at vide, at du var uhelbredelig syg, det var for cirka et år siden, i oktober 2016, ikke? Ja. Og hvad sker der så derefter? Jamen, jeg bliver jo sat i kemoterapi, bliver ret dårlig af det, bliver for forskellige bivirkninger, som jeg var blevet forberedt på. Jeg har en liste så langt med bivirkninger på den kemobehandling, jeg skulle i gang med. Hører så om cannabisolie, spørger lægerne, om jeg kan få lov at få det, men de kan jo af gode grunde ikke udskrive det, da de ikke har mulighed for at dosere det ordentligt. Men så tager jeg det eget hånd og får fat i noget olie. Så du køber olie på, ja, på det, sådan, det grå marked, eller hvad man kan sige, og jeg ved, at du bruger CBD-olie og THC-olie, noget stærkt CBD-olie, og det bliver du ikke skæv af. Det handler om, hvor meget man skal tage det. Jeg tager ikke noget, jeg bliver, bliver rundt hos det. Og så tager du også THC? Ja, det er den, som man jo mener, at har en effekt mod cancerceller. Okay, og den bliver man skæv af, ved jeg. Man bliver skæv af THC, men du tager den om natten, så oplever du ikke noget? Jeg oplever ikke noget, og selvom jeg tager så lidt af det, så selvom jeg tager det om natten, bliver jeg overhovedet ikke rundtås eller skæv eller noget. Okay. Nej, så det ikke. Jeg sover bare dejligt godt på det. Okay, godt. Og det er der virkelig mange, der kunne trænge til. Ja. Men hvad er så status nu, Annette? Hvor er du henne i livet? Jamen, jeg har det jo rigtig godt. Okay. Jeg har det rigtig godt. Jeg har det på nogle områder faktisk nærmest bedre, end inden jeg blev syg, fordi jeg har lagt mit liv op og lever sundt. Og hvad med alle bivirkningerne med kemoen? De er der nærmest ikke mere. Okay, og forsvandt de efter, du begyndte at tage olie også? De forsvandt efter, du begyndte at tage olie. Jeg blev også i starten sat lidt ned i dosis, men der var stadigvæk bivirkninger. Men efter jeg startede på olien, så forsvandt nærmest alle bivirkninger. Okay. Ikke mindst, både psykisk og fysisk. Okay. Og altså, du fortalte også, at du havde metastaser, og det sad i... Det sad mellem lungerne, ja. Ja, og hvor er de henne nu? De er væk. De er simpelthen væk. De kan ikke se dem mere, nej. Og det er jo helt fantastisk. Det er helt fantastisk. Men jeg har jo selvfølgelig, i det øjeblik, det går i knoglerne, så er det jo i kroppen på en måde. Men det har jo ikke spredt sig, og det er jo ikke, man kan ikke se metastaserne mere. Og man har kun se dem? Man har kun se dem, men der er jo noget kalk også, jeg får, som går ind og dækker over det. Så jeg kan jo ikke udelukkende sige, at det her kun skyldes olien. Jeg kan bare sige, at jeg har fået det fantastisk godt, efter jeg begyndte at tage olie. Og det er jeg virkelig glad for. Ja. Og så sagde du også noget med, at der var... Ja, altså der er jo mange, der siger, at det er jo flot, at jeg stadigvæk kan tåle kemoen efter et år stadigvæk. Okay. Og det synes jeg er... det tænker jeg, det må jo skyldes olien. Altså, fordi hvorfor ellers skulle jeg stadigvæk kunne fuldstændig... Min blodprøver viser, at mine blodtal er helt fine og... Mm. Efter så lang tid og så meget kemo. Men ved du hvad, uanset hvad, så kan man sige, at uagtet kemo, sund livsstil, cannabisolie, altså det vigtigste er, at der er et eller andet, der har hjulpet. Der er noget, der har hjulpet. Og hvad hedder det, det er jeg selvfølgelig rigtig glad for at høre, og specielt når man har fået at vide, at man er uhelbredelig syg, og man ser alle de her metastaser rundt omkring i kroppen, og så i dag, når man så kigger, så er der ikke nogen. Nej, man kan ikke se. Man kan ikke se det på scanningerne nu. De sidste flere scanninger, jeg har taget, har man ikke kunne se decideret, om der sidder noget nogen steder. Jeg har noget arvæv og noget, som det kan gøre besværligt, men tidligere kunne man jo se dem, det kan man ikke nu. Hvordan er det? Du skal have tusind tak, fordi du lige ville komme forbi og dele din historie. Hvis det kan hjælpe, så andet. Og du er i hvert fald helt klart en af grundene til, som overbeviser mig, at der er bare en grund til at kæmpe for... mange af de her ting her, som vi har snakket om, og især
medicinsk cannabis. Så ja, tusind tak. Det er